Jeg har nogle... Ja, lige mig. Det er Frank. Jeg ser god for ham. Han skal have en rigtig god behandling hernede. Så er vi klar. Hej, Kasper. Godt. Sådan. Det gør jeg. Jamen, jeg har nogle bukser, som der er kommet blod på. Ja. Det er ingen problem. Tak skal du have, Dave. Det var diskret, hva'? Ej, ja. Det er noget andet, ikke? Ej, det må jeg alligevel sige, ikke? Det er noget andet.